Hej med dig, ven. Så bliver det 4. juni 2023. Og ligesom mange andre dele af landet er vi ramt af tørke. Men her er, hvordan haven ser ud i 2023. Kan du sige hej, lille mis? Den kommer på besøg en gang imellem. Og er lidt kælen, fordi den ikke har nogen mennesker. Nå. I kan se, Heidi har faktisk formået at få tingene til at gro, selvom der er tørke. De nye ting, der er sket, det er det bed her. Som Heidi lige har lavet. Og som sædvanligt er jeg glad, fordi så er der mindre græsplæne, der skal slås. Prøv at se, hvor smukt det er. Og herover der står et bord klar, for vi skal jo have grundlovsdag og skråtbryllup og alt muligt andet i morgen. Men prøv at se de der smukke valmuer, som jeg har lært, det hedder ikke bare orange blomster, som jeg plejer at sige. Og herover altså vores ene æbletræ fra, hvad hedder det, Filippa-æbler, og en smuk busk der. Og så min helt klar yndling er, at der står en plastikstol her midt i det hele, som vi har glemt at flytte, da vi gjorde klar til i morgen. Nå, men det her bed er jeg helt og aldeles vild med. Prøv en gang at se, nu gør det stille og roligt, hvordan timianen, forskellige slags timian, de bare blomster. Og jeg siger jer, det dufter så skønt. Det var sådan en god idé, hun fik min fruen min, med at lave det her stenbed. Og herover er der en lille hvid bænk, hvor man kan sætte sig, hvis man så har lyst. Så kan man sidde her og kigge ud på vores have og nyde solen, høre fuglene og bierne og se sommerfugle og små fluer og alt, hvad der hører sig til at bo ude på landet. Er det ikke bare skønt? Og træet op for mor, som alle sagde ikke kunne flyttes, men det formodes Heidi at få flyttet det. Og prøv at se, hvor smukt det står. Nå, der er en, der har glemt at rydde op her. Jeg håber ikke, det er mig. Og også herude på selve Nørrevænge er der grønt. Vores fine hus. Kastanjetræet, som vi skar ned sidste år. Og vildmarken hernede. Det her, det er den varde, vi lavede til sidste grundlovsdag. Altså 2022, hvor alle skulle tage en sten med. Der kan I se en fin varde, der blev lavet på den lejlighed. Så i år har vi taget nogle flere gæster med, fordi nu er vi jo, må vi godt være flere, så må vi se, hvad de har med i morgen. Det her stykke herinde får jeg lov til at gro vildt. De her er det 30 x 30 meter.
Det eneste er, at der er nogle blåbær inde i midten derinde. Og de har det ikke så godt med det her. Ikke vand. Og her er Møllehaven, hvis man kan se det fra Tinglev Gård. Heidi har købt en masse nye buske. Og igen så er det et dårligt valg, når der nu ikke kommer noget vand. Men meningen er jo, at hele stykket herop simpelthen skal være busk på busk på busk. Sådan at det ligesom bliver vores, hvad bliver det, østvendte hæk, eller hvad man kalder sådan noget. Skal vi lige prøve at kigge ind på Nyttehaven hos Sydbrun. Alle de her skønne farver, altså. Man bliver sgu da glad i låget af at gå her, ikke? Og se. Række på række af et eller andet, som jeg ikke har forstand på. Så kommer Heidi med noget grønt og siger, du spiser vi det i dag. Så siger jeg vil. Og der står en trillebør og en kone. Vores Porsche. Hold op. Og den kravler i jorden. Der tror jeg nok, at det var meningen, at der skulle komme noget den anden vej også. Men den har vist heller ikke klaret sig så godt med at blive omplantet med den her tørkeperiode her. Og her er Heidi i gang med at lave bærhave jo. Har sat de første bærbuske. Og hun er ved at lave det der stativ dernede, og vi henter milliarder og millioner af sten til hende. Er du glad? Ja. Det bliver godt. Skulle der ikke komme en Porsche op her også? Det er en humle. Nå, det er en humle. Jeg har også sat, men de skal lige i gang. Nå, ja. Hun får fred. Og vores kompostforsøg. Den her del af haven. Heroppe kan I se, at der er en masse fine gange, man kan gå på. Og så sådan noget nyt i år, så forsøger vi at lave et syrenhegn ind til naboen. Det der lille firkant, der er der. Nabogrund. Men der er meningen, der skal være en med tiden komme syrenhæk deroppe af. Og helt labyrintagtigt. Sidste år, der forsøgte jeg jo at lave de her indianerbede med majs og bønner og squash. Men det var deroppe i den anden ende, og det viste, at der var simpelthen var for lidt sol deroppe til, at tingene kunne gro ordentligt. Så nu har vi flyttet det herned, og så har Heidi prøvet. Så jeg er sikker på, at det lykkes bedre, når jeg gør det. Så. Vores birkelund. Ja, vi har en lille birkelund med fuglebuer. Han er ikke bare helt vildt. Og hernede er jeg ved at gøre klar til, at vi skal lave noget grundlovstale i morgen, og meningen, jeg skal holde den her. Det er specielt i år, men nu må vi se, hvad de siger til det, gæsterne. Det der bord er Heidis 60-års fødselsdagsgave fra hendes forældre, som hun helt af sig selv har samlet. Jeg synes jeg simpelthen, det er flot, at hun kan sådan noget. Det er helt vildt. Vores bålplads er klar til, at vi får gæster i morgen. Desværre så er der ikke nogen får ude i dag. Og de små lam, de er nu også ved at være ret store, så det. Vi kigger ind i et lille meditationshjørne, eller hvad det nu er, det jeg skal forestille at være. Man kan se, at træerne gror stille og roligt.
kompoststation mere. En tom vandtank. Her i vinter, der tog vi hul på det gamle brænde, der lå der, så vi kunne spare lidt på gassen. Og indgang ind i den henfaldende have hedder det. Her er der også men, man bare skal gå og kigge lidt på de forskellige ting og slappe af i sit hoved. Ja. Jeg kan se, at der er en skål, vi har sat til dyrene herude. Trænger til noget mere vand. Vi håber stadigvæk, at et lille pindsvin vil flytte ind hos os. Men ja. Det er ikke rigtig sket endnu. Der ligger en masse grene, som ligger og bliver tørre. Så vil de vel få lov til at blive brændt som brænder til vinter, tænker jeg. Det har jeg altså ikke orket at gøre noget ved i år. På samme måde der ligger også en masse brænde, der skal laves om til noget, der er lidt mere fornuftigt. Herude er Heidi ved at gøre klar til. Altså jeg er ved at lave mad, men Heidi er ved at rydde op på terrassen til i morgen. Læg lige mærke til de fine nye vinduer og forstærket dør, vi har fået der, som Heidi har sørget for. Og for sat, ja, hun laver rigtig meget. Jeg laver ikke en disse, men sådan er det. Og så er vi tilbage, hvor vi startede, tror jeg. Jeg tror, missen er stukket af nu, fordi den ikke fik mere mad. Ja, det var 4. juni 2023. Og skal jeg prøve at se, om jeg kan tage et billede af mig selv, så I kan se, at jeg også er her. Hej hej. Ja. Der er en lille pitfugl, der fiser rundt deroppe. Nå. Jeg må hellere komme ind og komme i gang med at lave mad. Ja, hej Mia. Hej. Jeg skal i gang med at lave mad til mine gæster i morgen. Og så er hemmeligheden der at sørge for at have god musik i baggrunden. Og så forbereder man ligesom tingene her. Så forbereder man ligesom tingene her. Nu fik du filmet støvsugeren. Ja, det er fordi vi også er i gang med at støvsuge, skal have gæster. Ja, det er rigtigt. Jeg har stegt, og det står og kogt, og det står og køler af. Snydt på forhånd. Ja. Nej, det er fordi, jeg laver alt det, jeg skal bruge, og så samler jeg. Og så er det selvfølgelig også vigtigt, at jeg har et rigtig godt glas svingende rødvin. Jeg har valgt en meget åndelig vin den her gang. Men så skal jeg så bare fortsætte her og lave mad.